Mutant Whey. Mutant Whey er et af vores bedst sælgende proteinpulver. Det er absolut også en af de bedst velsmagende, vi har på siden. Får til to størrelser, den store på 4,5 og den lille på 2,2 kg. Det er fra producentens side en blanding af forskellige valleproteintyper, både hydrolysat, isolat osv., som gør, at du har en meget effektiv vallekombination, som giver ekstremt gode resultater i forbindelse med træning. Den kan bruges af alle, der træner. Den kan også bruges i forbindelse med, hvis man gerne bare vil have mere protein i løbet af dagen. Producenten anbefaler, at man tager 2 scoops per servering. Det er noget, man kan blande op med enten vand eller mælk, afhængig af hvad man har lyst til selvfølgelig. Der kan også godt bruges vand, og der kan også godt bruges isterninger, hvis man gerne vil ændre lidt på teksturen af selve shaken. Men som sagt, hvis du skal bruge en af de mest velsmagende, der findes, og samtidig også i nogle gode størrelser, og absolut også en rigtig, rigtig god blanding, så er Mutant Whey helt klart noget for dig.